Sætning 1. Skibene kom sejlende ind i havnen med alle sejlene hejst højt. Der er to fejl i den her sætning. Den første det er sejlene. Der skal være ende, da det er et verbum. Og her skal der være ene, da det er et substantiv. Sætning 2. Røgen fik folkene til at komme styrtende ud kontorerne. Det første fejl det er folkene, da det er et navnord, så der skal stå ene. Og her styrtende, der skal stå ende, på grund af at det er en bevægelse, altså et verbum. Sætning 3. Maratonløberne kom løbende langvejs fra for at deltage i motionsløbene. Første fejl er løbende. Da det er en bevægelse, skal der stå ende. Den anden fejl er herude i løbende. Da det er et løb og et navnord, skal det bare være ene. Sætning 4. Levende reklamer er et nyt reklamekoncept. Her er den første fejl, som også er den eneste fejl. Levende, det skal være ende, det skal slutte på ende, på grund af, at det er et verbum. Sætning 5. De råbende demonstranter råbte så højt, at råbene kunne høres langt over. Der er to fejl. Den første her, da det verbum skal ende på ende, og den anden fejl her, da det er et substantiv, at det skal ende på ene. Han blev kaldt det syngende og fløjtende Boston. Der er to fejl her. Det første det er syngende, da det slutter på ene. Det skal slutte på ende, fordi at det er et verbum. Det samme herover med fløjtende, da det også er et verbum. De kom kørende i deres store biler. Der er en fejl, det her. Da det er en bevægelse, skal der stå ende i kørende. Sætning 8. De hørte råbene inde fra skoven. Der er en fejl her i råbene, da det er et navnord, så slutter det på ene. Sætning 9. Han kom råbende gennem gården hver dag kl. 4. Der er en fejl, og det her råbende. Da det er et verbum, eller en lyd eller bevægelse, skal der være ende. Sætning 10. Han deltog kun i løbene hver dag. Der er kun en fejl her i løbene, og det er, at det slutter på ende, da det er et substantiv, skal det kun slutte på ende, fordi det er et substantiv.